Alternativ behandling er populært som aldrig før. Bare inden for det seneste år har hver 5. dansker opsøgt en alternativ behandler for at få afhjælpet fysisk eller psykisk smerte. Aftenshowet sætter derfor i denne uge fokus på, hvad der rører sig i den alternative verden. Og i aften der har vi taget en tur til Lyngby til en mand, der kan noget helt særligt med sine hænder. Ida Bladel er 48 år og lider af migræne. Jeg har haft migræne i 2,5 år cirka. Og så gennem de sidste halve år er min anfald begyndt at blive meget hyppigere. Naim Sundu er lidt yngre, men han har til gengæld aldrig været syg. Jeg har aldrig haft en sygdag i mit liv. Jeg er sund og rask. Jeg har haft det hver dag også. Så jeg er gennemgående positiv menneske, der er taknemmelig for livet. I et år har Ida ikke kunnet arbejde på grund af sine smerter i hovedet. Og det vil hun nu gøre noget ved. Jeg håber, at jeg selvfølgelig i bedste fald, at han kan helt kurere det. Men i hvert fald måske, at anfaldshyppigheden kan dale lidt. Lige siden han ikke var særlig gammel, har Naim vidst, at han kan noget med sine hænder. Når jeg så er indstillet på det, tuner mig ind på folk, så mærker jeg, at der kommer noget ud af min hånd, og så fører jeg den der energi videre. Hej Ida. Hej. Hej, velkommen til. Tak skal du have. Manden i renseriet fjerner nemlig ikke kun pletter på folks tøj. Han fjerner også smerter. Har du ondt i hovedet nu? Ja. Okay. Hvor sidder det henne? Det starter hernede ved sådan nogle spændinger, jeg kan mærke, og så går det hele vejen op her bag øret, ligesom her i nakken, og så går det op sådan, og så sidder det her. I de sidste 20 år har han været healer, og han har sin egen klinik lige ved siden af sit renseri i Lyngby. Om det er Gud, der gør det, eller om det er mig, der gør det, om det er selv, om dem, jeg healer, der gør det selv, det er jo sådan set lige meget, eller om det er troen. Jeg ved bare, at det virker. Og det virker på mange. Bare inden for det sidste år har knap 100.000 danskere opsøgt en healer. Jeg tror, jeg har healet jer op på 2.000 mennesker. Men det kræver selvfølgelig, at de er åbne over for det, og det er Ida. Jeg er helt sikker på, at der er mere mellem himmel og jord, end man lige kan se. Og jeg tror også, at universet kan hjælpe en, så det behøver ikke kun være den lægevidenskabelige verden, der kan hjælpe en. Jeg vil gerne heales for. Jeg vil gerne heales for. En healing tager omkring 30 minutter og koster 600 kroner hos Naim. Ikke en skid med troen at gøre. Det er kærligheden, der healer, fordi jeg har kærlighed til mine medmennesker. Ikke? Naim er født i Pakistan og kom til Danmark som 6-årig. Så umiddelbart er han ikke prototypen på en healer. Jeg er opdraget som muslim, og jeg er født som muslim. Men jeg er fritænker i dag. Jeg går ikke i moskeen. Man kan så sige, at det var nok ikke det, mine forældre har forventet. Og der er nok også nogen, der kalder mig vantro, men det er jeg ligeglad med. Jeg er rystende ligeglad med folk, de siger. Jeg er ude på at hele folk, og når de bliver raske, er jeg glad og tilfreds. Med sine hænder er det ikke kun migræne, Naim kan få til at forsvinde. Jeg har healet alle mulige slags sygdomme, symptomer, skavanker, sportsskader, ondt i hovedet, migræne, piskesmæld, helvedesild. Jamen, jeg kan blive ved. Efter jeg havde fået blodproppen der havde jeg jo de der smerter, men jeg havde sådan en tung fornemmelse i min arm, og jeg brugte ikke min arm særlig meget, fordi jeg blev enormt træt i den hele tiden. Og efter jeg havde fået de 2 healinger hos Naim, så kunne jeg lige pludselig begynde at bruge min arm igen, og havde ikke ondt. Ja, nu kan jeg ligesom se klart igen, efter det der trykken, jeg havde bag øjnene. Den er forsvundet som dug for solen. Og det fede ved healing, der er ikke nogen bivirkninger. Men hvordan blev han selv overbevist om, at healing var vejen frem? Når man som 20-årig er godt dum og med nogle venner bliver påvirket til at lave et bankrøveri for eksempel, og finder ud af, at det der egentlig skete, det var, at jeg skadede ikke kun mig selv, og jeg sidder i fængsel i 5 år. Jeg skadede min familie, min kæreste, altså min daværende, min kone i dag. Ikke? De fejl, det giver erfaring. Erfaring, det giver noget viden. Når man først har noget viden, så bliver man bevidst. Så laver man ikke den samme fejl igen. Så det er jo med til at udvikle os, og de fejl, vi laver. For Ida er healingen ved at være slut. Nu går det med hovedet. Men nu er det ikke så slemt i hvert fald. Kom godt hjem. Ja, tak for det, og tak for i dag. Jamen selv tak. Hej. Og så er der bare tilbage at håbe på, at migrænen ikke vender tilbage. Ja, så er det jo